Frank Hansen, der spiller Chippy Fall fri. Så skal vi i et lol. Det gør det også. Chippy Fall. Og det er ikke 2-0. Lundberg prikker den ud til Thomsen. Chippy Fall prøver en position i boksen. Nu kommer indlægget i retning af Fall. Og så er det 1-1. Chippy Fall. Indlæg bas til stop. Ja, Chippy Fall. Første mulighed til ham, tager den godt med sig, faldet! Og prikket ned, det første berøring, han har i kampen. Senegal i Silkeborgs næste kamp. Her fri sparket ind foran. Altså, der ser Fischer og sender han tilbage i klubben, den får for meget. Og igen skydetalt her, og så bliver den rettet af. Snyder fuldstændig Thomas Nørgaard, Jimmy. Yeah.